nogle af de ponyer, der er kommet her i dag. Jeg vil godt fortælle jer om en historie. Om en lille pony, der blev mobbet, fordi hun havde et horn. Okay, lad os begynde. Jeg vil bare ønske, at jeg ikke havde det her dumme horn. Hvad skal jeg gøre? Hey, jeg kunne lade mig med at spise. Så kunne det være, at det bare forsvandt. Nej, så bliver jeg alt for sulten. Jamen, så kan du bare spise og kan dele op. Ja, det er det, jeg gør. Okay, det gør jeg. Og ved I så hvad? Så fik hun bulimi. Det er det, man kalder, når man spiser, og så kaster det hele op igen. Men så skete der noget. No! Bulimi er ikke godt for dig! Prøv at høre. Bulimi, det er faktisk ikke godt. Jeg har engang haft det. Og prøv at se, hvordan jeg skinner nu! Men jeg kan ikke lide min horn. Ikke grænne, skat. Fordi på et eller andet tidspunkt, så vil du ikke glæde af dit horn. Er det rigtigt? Ja, stol på mig. Okay. Og ved I hvad? Hun troede på en glimrende indgøring. Og vil I høre, hvem hun er i dag? Ra, ra, ah, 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 roma, roma, ma, ga, ga. Ja, det var den historie, mine små ponyer. Og der var noget helt specielt ved den her indgang, for den havde nemlig et horn, og det havde alle andre ikke. På det skønne, skønne land. Der er et land, der siger bip, synes jeg. Det er godt, jeg. Det kan vi ikke gøre. Hun vipper for meget.